Jamen det gør de. Nej, skynd dig! Du kan ikke nå at ramme mig, men jeg tæller til 5, så dømmer. Simon er levende. Er Brian død? Er Brian død? Rasmus er død igen! Hvad? Du skal råbe, hvem det er, der er død? Jeg er død! Katarina! Katarina er død! Peter er død! Peter er død! Kongen er død. Jeg skal man vel se, Ej, død! Peter og Brian er døde. Christian er der! Jeg er død. Derfor er det. Taget bladet og vundet og løbet, så var du vundet, for der var stort set ikke nogen tilbage på midten. Så hvis du har lavet snigeren op igennem, skide godt. Men det, nej, men det var godt. Ja, man ved, at den har ramt 3 først, det er der. Det var det, vi snakkede om sidst. Er man ramt, så er man ramt. Hvad hedder du? Jeg hedder Rasmus. Er der to, der hedder Rasmus? Nej, der er ikke. Nej, det er jo Brian, der er død. Ja, det er mig, der er døde. Det var bare... Det er fandme sjovt. Det gør jeg. Brian stod der. Jeg er permanent død, og bare der er ingen, der vil kende til mig. Så griner jeg bare alle sammen.